Ja, herre, så kommer han her. En lille julehilsen til jer alle sammen, venner. Ja, herre. Shake, shake, kutus. Janice, kutus. Janice, shake. Ja, god jul med jer, venner. Haha, det er her for Silver Fang, og det er her for Frederikke, ven. God tædskøn og shake dut dut. Fuuu dut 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 dut. Janice Cortez. Shake, shake, shake. Su, su, su. Wee, yeah. Shake, shake. Janice Cortez. Janice Hækkerne, shake, shake, shake. Yeah. Janice Cortez. Yeah. Shake, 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 shake. Så, så, Frederikke. Janice Cortez. Janice Hækkerne. Du smelter fed, ven. Du er hængehæg, har du ikke? Haha. Yeah, hængehæg. Janice Cortez. Det er hæge. Det er hængehæg. Det er hængehæg. Haha. Janice Cortez, shake, shake. Serial. Sol, haha. Yeah, spark til en ven med computer, ven. Senorita Sisha Secretaris. Ja. Janice Cortez. Jeg kender jer, jeg vil komme her til dig. Ja, det er ordentligt sygt gangster, Silverfang. Og for Frederikke, ven. Ja. Sex, Secretaris. Og så er der også en julehilsen her. Der er en julehilsen for de to her, venner. Det er Betty. Nej, det her, det er Betty. Og det her, det er Senorita. Næh. De kigger på dig, ven. De er hele filmen. Ja, la la la. Så, så, så. De er mine store, venner. Shake, shake, shake. Janice Cortez. Og Jannicke Høger, når du shake, shake. Lo, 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 lo. Yeah. Seria. Senorita, Sisha, Secretaris. Shake, shake. Du-du-du-du-du. Wee-hee-hee-hee. Det er en højdespringer, ven. Shake, shake. Men god jul. God jul her fra Betty og Senorita. Ja, det er Betty og Senorita, du. Shake, shake. Yeah. God jul. God jul. Fra Jimmy's Kaninetøs. Det er også for Camilla Cortez. Ja, yeah. Foot. Foot. Dut, dut. Ja, yeah. Det skal vide, du er dutten. Dut, dut. Foot. Foot. Dut, dut, dut. Dut, dut. Ja, yeah. Jeg siger dutten. Ja, yeah. Janice Cortez. Shake, shake. Shake, shake. Foot. Dut, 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 dut. Senorita. Foot, dut, dut. Shake, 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 shake. Janice Cortez. Janice, hør, kan du shake, shake, shake.